Hej alle sammen, velkommen til min YouTube-kanal. I dag der skal jeg spille Simpsons Horror, og det er så et gyserspil, hvor der er nogle jumpscares og sådan noget. Og nu kommer der en lille advarsel til jer seere derude, med at det her det er et gyserspil, og der kommer jumpscares og uhyggelige lyde. Så hvis I ikke er til sådan noget, så lad være med at se den her video. Har du noget at sige til det, Jon? Jeg har bare noget at sige til det der, jeg er sindssygt nøj på. Ja, og hvis I synes, at Jons mikrofon er sådan lidt dårlig, så er det fordi, at jeg snakker med ham over telefonen, og hvad der med din mikrofon? Den er lidt broken, men altså, så længe man bare kan høre mig. Ja. Så lad os komme i gang! Ja. Del af Danmark bor du i? Bor du i Sjælland, eller hvorhenne? Jeg bor i... Jylland, eller... Det ved jeg ikke helt. Jeg kan se så meget min EP-adresse, det er... Det siger jeg. The job should be easy. Feed Maggie, take care of her, and put her to bed. Hvad? Okay, ja, vi er ikke fuldt med i historien. Det skal vi altså lige huske at gøre. I hope this night goes well. The house should be close. Måske er det godt, hvis du taler dansk. Sådan. Ja, det er det måske nok. Ja, fordi det er jo danskere, der ser med. Ja, så til alle jer, der er dårlige til, der ikke er særlig gode til engelsk, så skal jeg nok oversætte tingene. Ja. Welcome. You must be the new babysitter. Du må være den nye babysitter. Vi er faktisk to. Ja, det er mig. Vi er babysitterne. Yeah. Marge is upstairs asleep, so please be quiet. Jeg skulle da ovenpå og sover, så please, vær But stille. let me show you where your room is. Lad mig vise dig, hvor dit værelse er. Sådan der, nu har jeg lige gået op og larmet. Follow me, siger Homer. Jeg er lige gået op og larmet. Lad være med at gå ind i mig, Homer! Homer er allerede Homer, din lille lort, mand! Jeg ved ikke, hvem der er skurken, om det er babyen, eller Homer, eller Bart, eller hvem end det. Jeg tror Moe. Jeg tror slutningen kommer til at være Moe. Han kommer og skyder det med en shotgun. Hvorfor er det her værelse her så beskidt? Yeah, sorry about the mess. Jeg undskylder, det er beskidt. The babysitter left in a hurry because... Den sidste babysitter smuttede med det samme, fordi et eller andet. She saw Maggie levitating, so she dipped. Hun så Maggie svæve, It's så weird how hun she smuttede. left her shoes and half a grilled cheese on the table. Det er mærkeligt, hvordan der hun efterlod sine sko og halvgrillet ost på bordet. Anyways, it should be no big deal. Nok om det. Det bør være nemt. Ja, til alle jer ser som forvirret, jeg oversætter Homer. Ja. Maggie, der svæver, det er sgu da ikke noget. Er det normalt, at baby er flyver? Men måske er Homer ret. Det er ikke så svært. Det eneste, vi skal gøre, Når jeg babysitter, så tror jeg nok, jeg skal clean this mess up. Hvad nu? Så tror jeg nok, jeg skal gøre rent. Vi skal gøre rent. Så vi skal være nogle mates. Okay, super. Det er faktisk overhovedet ikke super. Jeg skruer lige ned på min lyd, fordi den er på 40. Så jeg tager den lige ned på 20. Eller 18. Nej, hvor 18 er lyden nøjeren, så jeg får helt gå. Skal du ikke? Ja. Det værste er, at det her, det har de jo kopieret fra et andet spil jo. Det kan man sagtens høre. Ja. Vi går lige op til... Ja. Måske bør jeg nok kigge på Maggie ovenpå. Ja, det gør vi. Lad os gå hen og sige hej til barnet. Okay, ja. Hvor er Bart og Lisa henne? De er ikke på deres værelse. Hvor er de henne? Mærkeligt. Nå, okay. Og den ene der er låst, og den anden... Nej, der var ikke noget. På badeværelset, der er nøjeren, men der er ikke noget. Okay. Hvad er hallo spil? Hvad? Jeg spiller Broken. Det gør, vi skal gå sådan her. Er det okay?
Maggie, I have to go. Maybe I have to go. Hvad? Der var en, der sagde noget. Maggie, Maybe jeg er I nødt. have to go. Ja, han sagde, Maggie, jeg er nødt til at smutte. Ingen ellers bør være her udover mig. Og mig. Ja, jeg kommer ind nu. Nej, du skal ikke være her. Pisse ud af huset. Ja, okay. Hvem end der er derinde, så Hey, skrig Maggie! lidt. Maggie, din lille lort! Hvem var udover mig? I don't know, but he will come back very soon. Det ved jeg ikke, men han vil komme tilbage meget snart. Hvem Maggie? Altså, man ved allerede, det siger he. Men det er Måske altid det noget bare. He is coming. Hvem er The one han? that comes at night. The one that comes at night. Kan du beskrive lidt mere nemmere, Maggie, din lort? Kunne I bare sige, om det var Bart, eller Homer, eller hvem? The babysitter Yeah, left in a Marge. hurry because of him. Den sidste babysitter smuttede hurtigt på grund af ham. Jeg er ved at være ham, Maggie, din lille skid. Okay, det var nøjeren. Nej, nu kom jeg jo til at bande. Nå. Jeg kan censurere det. Og så jeg bare, lad være med at bande derhjemme. Jeg stikker, jeg smutter. Og du skal lade være med at bande. Ja, ja. Og hvis jeg virkelig... Guys, can you come downstairs for a sec? Til alle jer, der ser med, lad være med at bande. Det er dårligt. Og så siger det bare, du må gerne bande, hvis der virkelig kommer et jumpscare. Ja, jeg kommer ikke bare til at sige det hele nu. We're almost out of groceries and need to go to the store. Så du skal ud og købe mælk? Just keep an eye out for Maggie. She's been acting a Husk at bit holde øje. strange lately. Jeg går op og Husk at kigger. holde øje med Maggie. Hun har opført sig lidt mærkeligt. Jeg går op til Maggie. Har du en Oh, shotgun? and if you see anything Og strange, hvis du let ser us noget know. mærkeligt, så fortæl det til os. she might ask for Krusty O's cereal before bed. Jeg vil nok spørge om Krusty og Cereal in seng. Okay, super, Homer. Okay. Vi har forstået det. Vi har fattet det. Bruger din shotgun, så vi kan skyde Maggie i hovedet, hvis der hun er strange? I guess, jeg tror bare, jeg vil give hende noget cereal. Nå, nu hungrer Open the fridge and get the milk. Oh my gosh, what was that? Var det bare? Ej, nu kommer jeg til at bande igen. Fuck. Om du skal bande? Jeg har lige bandet 3 gange. Okay, jeg forestiller mig, hvad det her det alt var fake. Nej, det skal du faktisk ikke. Sig det til Homer, din skid. Men hvorfor er det? Hvorfor må jeg ikke få lov? Okay. Jeg ringer bare lige til Homer. Din. Hej. I'm Homer Simpson. Table. Okay. Altså, skulle vi ikke tage noget mælk? Eller har vi taget mælk? Åbenbart ikke. Milk inside the barrel. Grab the cereal and... Vi havde faktisk taget mælk. Okay. I'm gonna give the cereal to the strange, kid. Eller, okay, tid til at give det her cereal til barnet. Til det mærkelige, jeg mener barnet. Okay, super. Hvorfor glemmer jeg at læse det op på dansk? Jeg respekterer ikke dine seere. Det kan jeg ikke lide. Nej! Så du det? Det var Maggie. Det var Maggie, mand. Maggie, du er opdaget. Du. Maggie, kan du rappe gad? Man, så kan du spæde det der, mand. It's already too late. He's coming soon. It's already too late, he's coming soon. Maggie. Ja, Maggie, vi så dig ved trappen. Du kiggede bare på os. Hvem kommer snart, Maggie? Hvem kommer? Look behind you. Sig det. He likes to Hvem watch kommer? first. Sig det. Se først. Der er ikke nogen bag os, Maggie, din idiot. Stop det. Bare stop. Jeg leger. Jeg spiller ikke det her spil. Ja, vi spiller det ikke. Er det He already vi spiller? started. He already started. Han er allerede startet. Vi spiller jo vores spil på en computer. Okay. Bedtime. Because... Og lad os det er normalt. Hjælper. Op i din seng, Maggie. Men er vi enige i, at, at Maggie var der, og det kan I lige se et billede her, der kommer på skærmen lige her. Are you going to stay here Så until I altså, fall asleep? hun er opdaget. Se her til for at sleep. Og man Good. He likes when you're close. Good. He likes when you're
overalt lige hvis du sad her ved vinduet, så Bart var lige bag dig ved vinduet og lige tog dig. Ja. Så lad være med at bare vende lige mod ryggen til et vindue. Ej, nu vendte jeg ryggen til et vindue. Altså. Her er der en shotgun. Hvad koster den? Nej, jeg har ikke råd til den. Jeg har kun Der så står meget. shotgun er en secret ending. Sluk alt lyset, okay? Ja, Maggie, du sover bare der, din lille skid. Og så slukker vi alt lyset, for det siger spillet, vi skal. Selvom det er sådan lidt mærkeligt. Hvorfor slukker man lyset? Køk, jeg kan slukke lyset igennem en væg. Det er ikke mærkeligt, at vi skal slukke lyset. Det er sgu da fordi, det er gyserspil. There we go. There. Så er lyset slukket. Hvor er det? Nå, der. Det er så nøjeren det her. Det føles som om viben har ændret sig rundt om det her hus her. Ja, er der Maggie af nogle fucking monstre. Back noise vil nok hjælpe. Lad os tænde for det lorte tv. Ja, lad os tænde for det tv. Oh, that's not possible. That's this room. Hvad? Men er det ikke? Hvor er vi henne? He likes to watch through the glass. Vi sidder jo der på den der sofa, især. Jeg er så forvirret. Jeg er mega forvirret lige nu. Maggie, shut up. Nej! Nej! Maggie, er vi dumme eller hvad? Det er sgu da ikke Maggie. At den ting går on nu. Vi er alle sammen enige om. Det var Bart. Jeg ved det. Bart han er tryllekunstner. Han kan trylle sig væk, som bliver til en sky. What's that sound? Oh my god, jeg kan ikke lide det her. Nej, hvor er det nøjeren. Okay, vi skal væk fra. We need to shut all the windows now. Hvorfor trækker vi bare gardinet for os? Det kommer jo ikke til at hjælpe en skid. Jeg letter lidt. Altså synes jeg, min krop den ryster af skræk. Jamen jeg ryster også lige nu. Hvorfor det er nøjer? Det er jo til horrorspil lavet for noobs. Hvorfor vi bliver besøgt bange over det her? Det føler jeg ikke, vi bør. Ej, du går først. Nå, så gik jeg åbenbart først. Sådan der, task completed. What? Hvad er det for en lyd? Noget bare snokker på vind. Det er for du tjekker. Okay. Nej. Hvor? Vi går sammen så. Jeg venter på dig. Nej, kom nu her for helvede. Jeg ved. Der er faktisk ikke noget. Oj, det er forsøg for noget. Hvad i alverden ringer på det her tidspunkt af hour? Derefter alt det her? Ja, hvem? Et eller andet bare for helvede. Det Hey there, just checking in. We're about to head back now. Hey, jeg kigger bare. Vi kommer til at komme tilbage nu. Is everything all right? Nej, Okay, det er ikke nej, det er okay. det ikke. Nej, det er det ikke. Det er det ikke. Det er ikke. Hvad? Hvorfor siger vi ja? Alting er fint. Altså, what the Hvorfor? Hvorfor siger vi alt er fint? Cool. Hvorfor siger vi alt Just er fint? make sure Maggie is asleep. Okay. Hvorfor? Hvorfor siger vi alt er fint? Jeg smadrer snart telefonen, hvis jeg kan. Nå, det kan jeg ikke. Kast ned af hovedet på Bart. Just making sure she's asleep. Eller, jeg sørger bare for, at hun sover. Okay? Kig på Maggie igen. Nej, det gør jeg ikke. Det er J. Jeg synes, det er så irriterende. Hvorfor kan jeg ikke bare tage den her shotgun? Hun er væk! Okay, nej. Hun var bare her. Hun var her og sov, og nu er hun væk. Kødet er stadig varm. Måske det er Bart.
Måske det er bare, der er taget Maggie, hende. det her, det er ikke sjovt. Hvor er du? Ja, okay. Tror du kan høre dig? Måske leger hun gennemleg. Look for clues in her room. Huh? This videotape wasn't here before. Måske leger hun gennemleg, måske også. Ja. Hun springer ud af tv'et, når vi afspiller den her. Er du klar? 3, 2, 1. Må vi få lov til at putte den i? Hvorfor kan vi ikke bare putte lort ud? Og nu putte den i. Nå, det var humor, man. Det er bare humor. Lige der, den her videotape er recorded bag behind the stairs. Okay? Maybe that's where... Måske er det der, hvor det er, den næste videotape er. Okay, så skal vi kigge der. Og jeg har fundet den. Okay, lad os kigge igen. Maggie! Den her var recorded i køkkenet. Måske er det der. Maggie. Jamen, så lad os kigge i køkkenet. Investigate the kitchen. Der ligger videotape lige her. Oh. Den sidste videotape. Hvordan ved vi det er den sidste? Det her må være nøglen til Maggie. Okay, så jeg skal bare putte den i. Hint someone in here. Ledtråd nogen her. Det er attic hatch. Hvad er en attic hatch på dansk? Maggie might be... Måske er Maggie der. Vi bør kigge. Det er lidt nøgen, det her. Jeg tør godt. Jeg har ikke en bangebuks. Og jeg prøver Men hvordan kommer vi overhovedet op der? Vi kan bygge et paphus. Jeg tror, jeg så en stige nede i kælderen. Okay, så går vi om bare derned. Hey, du kan zoome ud. Du kan gå i third person. Og stigen er lige her. A ladder from the basement. Please let up below the hatch. Nej, jeg er seriøst nøje på. 3, 2, 1, nu skal Nå, der. du går først. Better work. Enter the attic. Nej, stop! Maggie er her. Alright, let's see what she's hiding. Hvorfor går vi så langsomt? Jeg kan ikke lide, at vi går så langsomt. Spil. Hvorfor går vi så langsomt? Spil. Hvorfor går vi så langsomt? Hvorfor er det så mørkt heroppe? Ja, fordi det er en attic. Er vores karakter dum? Hvorfor er det, at mørke sidder så den dør? Jeg kan må bag dig. Gå væk. Jeg tør godt der. Bare løb væk. Nej, jeg bliver her. Nej, wait. Is that Maggie? Så virkelig det i forvejen. Ja, vi havde set. Hvad laver hun heroppe? Hvad laver hun? Maggie? Er du okay? Nej, jeg er ikke okay. Lad os komme tilbage i vores værelse. Jeg gjorde heller ikke dig. Lad os få tilbage i dit værelse, så du kan gå tilbage til seng. What the hell? Vi skal survive, vi skal ikke dø. Vi skal overleve. What the hell? Hvor er nu henne? Hvor er hun nu henne? Jeg er bange. Hvorfor lukkede vi også den der vent? Eller skab? Hvordan forsvandt hun mig på den måde? Fordi det er et spil. Okay, vi er nødt til at komme ud herfra, inden hun kommer tilbage. Der var den. Hell nah, dude. Vi er nødt til at finde ud af, hvad der sker, inden det er, at det er for sent. Kan vi ikke bare skride? Hvorfor går vi ikke bare? Måske fordi vi gerne vil have 10 kroner i løn, så vi får hummer. Ja. Jeg vil hellere gå ind og få 10 kroner, men at ende med at dø. Jeg gider ikke dø for at få 10 I came from kroner. Maggie's room. Check Maggie's room. Vores liv. Hun er... sover. Hej. Nå. Men hun var lige oppe i attic. Ja. Men hun var lige oppe i loftet og jagtede os. Jeg går bare helt normalt. Nej, der er nogen, der ringer på. Der er nogen, der ringer på. Der er nogen, der ringer på.
Oh my gosh, nej. It must be Homer and Bart. Bart, altså han er syg. Han er seriøst psyko. Psyko? Nej, han er Hey, psyko. we're back. Det er han ikke. Hey, we're back. Vi er tilbage. Sorry it took so long. We couldn't find the Ja, det tog items så we lang tid. wanted. Hvorfor Vi kunne ikke Bart finde som de items, nøgen vi vil have. siger bare, nej tak, ud af det her hus. Vi skrider. Jeg vil gerne gå nu. Nok om det. Tak for at kigge på Maggie. Ja, det er totalt normalt. Nej, det gjorde det ikke. Det har været en stressful nat. Ja, Well, jeg maybe you should get some sleep or Yeah, well, something. Måske skal du have Hun har sovet eller et prøvet eller andet. altså, hun har prøvet så alt muligt. Måske har du ret. Ja, måske skal vi bare sove efter, at Maggie har prøvet at myrde os. Hvorfor går vi bare ind i væggen? Hvad? Okay. Lad os bare sove det her af. Nej tak, det tror jeg ikke. Gå i seng. Ja. Kan vi ligge i den samme seng? Det er sådan, det føler jeg lidt sås, at sige, at vi skal ligge i samme seng. Ja, okay. Det siger jeg aldrig igen. 2 mænd, der ligger i samme seng. Det er sådan lidt... Det er normalt, er det ikke? Jeg kan bare mærke, at jeg lige lukker med noget. Ja, på den her tid her. Jeg Det er for sent. Det er for sent til at deal med alt det her. Det var Homer, som skreg. Vi er nødt til at kigge på børnene. De kunne være i fare. Og lige hurtigt til siden. Jeg moonwalker. Din. Okay, og tilbage igen. Okay, jeg er super. Check on Maggie. Hvorfor skal vi kigge så på Maggie som det første? Hvorfor åbner vi ikke døren, i stedet for bare at banke på? Jeg kan godt mærke, at jeg går langt. Hvem låste den? Børnene er ikke på deres værelse. Jeg siger det bare. Maggie, åbn døren. Det her, det er virkelig ikke sjovt. Intet svar. Ja. Måske Homer og Marge ved, hvad der sker. Skal vi søges? De ligger sikkert derinde og har bræs vi bare ind. Nå. I gutter okay? Og Martin ser creepy ud, når man bare lige hurtigt kigger på ham sådan her. T-poser! Hvad laver I i jeres forældres værelse? Just to grab a snack. Vi gik ned under bare for at tage en snack. Og så går I ind på jeres forældreværelse. Et godt home. Den tog Homer. Pulled him out the door. Og trækkede ham ud af døren. Døren. Vi så den. Ja, det var Bart, som begyndte at smide ham ud af døren. Ja, det var bare, det var dig, der er monstret. Du er psyko. Tog far. Det er okay. Hvad? Nå. Jeg vil få jer nogle burgers til at spise. Hvorfor går vi ikke bare, altså? Det er sådan noget Vi kan stadigvæk figure det her ud sammen. Vi har allerede spillet det her spil. Gå hen til køkkenet til Bart. Jeg synes, spillet det i 25 minutter allerede. Jeg ser på Oh my god, hvor langt det spil. Ja, jeg håber fandme ikke, der er en limit på de optagelser, fordi så er det lidt screwed, hvis der er det så lang tid. Der er en limit på Put det. the vegetarian burger Det i sted, microwave. det sted, hvor jeg redigerer, det er inde på CapCut, og der er limit 30 minutter. Så vi har 5 minutter til at finish det her. Ellers så kan Så jeg kan også det være, bare... Ellers så kan jeg også gøre det med, at kan gøre så sådan med... filmer du en ny video. Så filmer du en ny video lige efter den anden, og så pauser du lige videoen til de sidste sekunder lige at sige, hey, den her video blev alt for lang, så vi er nødt til at dele den op i 2 bidder. Undskyld, hvis I lige lå mærke til, at der kom et klip, men det er fordi, at jeg har begrænset ting med at redigere på det sted, hvor jeg redigerer, så ja, så nu har vi lige... Ej, så er det en vegan burger, vi
skal lave til Lisa, fordi hun er vegetar. Det er faktisk fedt nok. Så skal hun have en vegetarburger. Lav food til bar. Ja, så jeg vil sige, at forvirret, så er det fordi, at den her video her, den var ved at blive for lang, så vi var nødt til at dele den op i 2 bidder. Ja. Så altså seriøst, en grim burger. Ja, den ser virkelig ikke lækker ud. Hvordan kan hun lige at spise noget? Den er lækker. Det var vegetar. Den der som bare... I kan spise, Jotter. I har brug for noget energi. Ja, jeg har brug for noget energi, men fra nogle burger, som er pisse usunde. I får nogle... Så spis noget salat. Broccoli er sværeste mareridt. Han har tomat. Ved I, hvor ved I, hvor bagnøglen er? Nøglen var låst. Whoever grabbed your dad. It's in our parents' room. On the dresser by the window. On the dress. Så går vi derop og kigger. Vi får lyst til hele tiden at Bare trykke. bliv her. Jeg vil gå og få den nøgle. Jeg får lyst til hele tiden at jumpscare, men jeg føler bare sådan, det spild af Robux. Jamen det er det også. Du skal ikke bruge Robux på sådan nogle her spil. Det skal du virkelig ikke. Ja, det gør jeg heller ikke. Jeg har kun brugt Robux på Rivals og sådan nogle andre spil. Det er det. Det er det. Help! Up! It's here! Hvad? Hvad i? Jeg er nødt til at hjælpe dem nu! What the hell? Wow, hvad skete der her? Maggie was here! Hvorfor gik jeg... Det er gået alt for langt ude. Jeg går udenfor. Nu! Ja, det skal nok fikse det hele der. Altså, ignorerer vi bare, der er brand i huset. Hvorfor gik jeg også med? Hvorfor blev jeg der ikke? Jeg ser hvor de vil være. Men hvorfor var Maggie lige her, og så forsvandt hun? Vent lidt. Ej, jeg ved hvad det er. Den ægte Maggie er død. Den ægte Maggie er død, og så er der nogen, der har lavet en kopi af Maggie. Fordi at, så tror forældrene, at Maggie, hun ikke er død. Maggie, hun er blevet myrdet af monster, og så har monsteret lavet en kopi af Maggie, som arbejder. Så hvor det er, at den onde Maggie, den arbejder for. Oh my god, den her lore her, den går faktisk alt for dyb. Så den ægte Maggie er død. Det er hun så ikke bag den ægte Simpsons. Men hvad er det her for et sted? Det er svæveskur, tror jeg. Eller det tænker jeg kun. Hvorfor er der en snurlet her? Der er en! Kom væk! Nej! Der er den måske. Vi ser de unge. Jeg går ind. Der! Wow, hvad er det her for et sted? Vi er nede i en kloak. Jeg klatrer op. Nå. I må være hernede et eller andet sted. Man kan seriøst ikke klatre op. Det Follow the verdens Follow the lights. Følg lyset ind i mørket. Wow. Hvad fanden kommer vi? Okay. En dør. Shit, det giver mig virkelig Wonder where meget this god. leads to. Den er låst. Jeg får lyst til at gå ned i det grønne vand. Det er bare sådan, hvad sker der? Siden der er Maybe there's a key somewhere. Look for a key. Wow. There's a key. Det er godt nok svært. Hvor var det svært lige at finde en nøgle, der lå 2 meter. Hvor var det bare... Jeg sidder fast! Nej, jeg sidder fast herinde. Please, den teleporterer mig. Den teleporterede mig. Godt. Hvad er det her for et sted? Et laboratorium? Der er de! Det er sgu ikke godt. De vil lave dem om til Hvad monstre. laver et laboratorium nede i De laver dem om til monstre. Er det dig? Lisa? Bart? What the dog? Vi er nødt til at få jer ud herfra. Nu! It's too late. Det er for sent. Save yourself. Dig selv. Hvad? Vi har der. Okay, It's farvel, all jeg my skrider, fault jeg that I vil redde mig put you selv. guys in Ja, vi this smutter. mess. Ses over så. Du var selv ude af det. Vi skrider. Nej, vi kan ikke Nu, komme ud. smut. Red jer selv, inden det er for sent. Det er tænkt, fordi vi kan ikke gå Og ud. vær forsigtig med Maggie. Hun er ikke, hvem hun normalt skal være. Ja, fordi det ikke er en ægte Maggie. Den ægte Maggie er død. Jeg kan ikke. Jeg kan bare ikke.
Maggie, hun You jagter trying os så to meget. take them from me? You try to take them from me. Nej, det gjorde vi jo ikke! Now I'll make sure you never leave either. Hun jagter os så meget. Maggie. Shit, jeg ved! Ja, hvad ser jeg? Op. Escape, støtte! Fuck, Maggie, efter mig! Nej! We made it! We got out! Hvordan kodede jeg en seriøst, at Maggie hun ville jagte os? Det er over. Det sjove er, Det her, i virkeligheden det så må ville jeg være. være død, fordi jeg var langt bagud i forhold til dig. Så ville jeg faktisk være Ja. død. Det ligner, Lad os vi gå over til skal... busstoppestedet hurtigt. Ja. Hun er stadig derinde. Vi er nødt til at leave. Vi er nødt til at smutte nu. Det ligner, vi skal derover eller sådan noget, fordi der er et eller andet, der lyser. Ja her. Both right. Og der er jeg kommet. Hvorfor er der ikke nogen buschauffør i? Ja, der er faktisk ikke engang nogen i bussen. Og dækning What the hell? fejler. Unrealism. Enter. Overlevede natten af i Simpsons hus. Overlevede. Ja! Vi klarede det, OL. Vi gjorde det. Vi gjorde det. Skal vi gå til lobbyen og så lave en lille happy dance? Ja. Lave en lille happy dance. Yippie. Lav lige et outro. Jeg gør bare sådan her. Tak for at I så med. Bye bye. Tak for at I er så med. Farvel.